Hej. Noget af det, jeg lægger allermest vægt på, når man ser på en hypotese, og her går ud fra den forklarende hypotese, det er, om der er et fordi. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at denne her sammenhæng er der, og at der bliver selvfølgelig, når man så laver den efterfølgende forklaring, altså den her hypotese, at man husker at uddybe med nogle faglige begreber og noget faglig viden.